حالوکی از بایگون یه خالیکی. Så kom vi ind på Det Kongelige Teater og skulle have prøver. På Det Kongelige Teater, der havde vi så en meget hektisk lydprøve. Vi blev vist rundt, hvor vi skulle være, og sådan, og havde prøver ind på scenen, hvordan vi skulle gå ind, hvordan vi skulle stå, og hvordan vi skulle bukke først til dronningen og så til publikum. Prøver med, hvordan vi skulle komme ind i forhold til alle de andre, for det var ikke kun os, der var der. Det var balletdansere, skuespillere og operasanger og haderslefrancor. Så det skulle lige koordineres det hele. Men det gik også, det var lidt kaotisk, men sådan plejer det at være. Jeg troede faktisk, at Det Kongelige Teater ville være større, fordi at man har set det på mange billeder. Men det var rigtig flot. Det så rigtig flot ud. Scenen troede jeg også ville være større. Jeg troede, det hele ville være meget større, end det faktisk var. Det lyder virkelig smukt, og det siger de også ud fra salen. Så det er dejligt, så vi er super glade for at have jer med. Og husk bare i aften at nyde det. Folk sidder hele Danmark sidder og kigger med på fjernsyn, og vil gerne se, hvor glade I er for at være med. Ja. Så sad vi og ventede på, at vi skulle ind. Så kom vi ind, og vi var bare, altså vi var så spændte. Det var sådan, man plejer ikke sådan rigtig at være nervøs, fordi vi er så mange jo, der synger sammen. Men vi var næsten nervøse, vi var meget spændte, og det var virkelig en stor oplevelse. Rigtig godt. Jeg synes, det var virkelig svært, og jeg var virkelig, virkelig nervøs, men jeg synes, det gik overordnet godt. Vi sang rigtig godt, og jeg synes sådan, at vi opnåede det, vi gerne ville. Sådan opstilling var måske ikke helt i top, men det var også bare nerverne, der tog over, så ja. Men jeg synes, det gik overordnet set rigtig godt. Ja. Nu er jeg helt opkøbet. Jeg er tilfreds med, at vi kunne teksten, og at sådan, vi har arbejdet på det. Og nu er det bare, og så lykkes det hele, og vi gjorde alt det, Mette havde fortalt os. Ja, det var helt fantastisk. Pigerne, de shinede fuldstændig, som de skulle. Fantastisk gået. I stod så knivskarpt derinde. Hvor var det bare flot. Og fedt, at Erik kommer herop bagved efter, ikke? Han kom hen til mig og sagde, tårnet trillede ned ad kinderne på mig, så man bliver simpelthen så stolt og rørt, når man sidder der og har jer med, sagde han. Det bare var så stort at stå med jer der på scenen. Og gå ind til sidst der, hvor I stod derinde, det var ret stort. Tillykke med det, tøser. I gjorde det? Ja, sådan.
mere nu. Vi ses.